Jeg hedder Carl Emil Sams og er medindehaver af det koncept, der hedder Sømærket Vin og Sejlerbar, som ligger her ved siden af Ruths Hotel i Gammelscape. Min baggrund for, at vi har startet Sømærket, er de her 12-14 år i restaurationsbranchen. Så er jeg blevet uddannet sommelier. Jeg arbejdede i mange år på Hyttefadet, tog til Aarhus og arbejdede på noget, der hedder Camp Blau. Og så brugte jeg de sidste 5-6 år på D'Angleterre i København, hvor jeg så også blev uddannet sommelier. Vi er åbent 12 timer i døgnet, og det er en madbar, en vinbar, det er en bar, alt efter hvilke tidspunkter man rammer os på. Så du kan forvente at få et fuldstændig stille, roligt, Gammelscape oplevelse, hvor du kan høre havet og vinden og intet andet, og du kan forvente at få en propfyldt bar med 100 mennesker med live jazz, og det er en grænse mellem anarki og Tivoli i et eller andet sjovt sammensurium, og vi aner ikke hvornår. Sømærkets forhold til Ruths Hotel er stort og er tæt. Det er gode kollegaer. Vi er 3 institutioner tilbage i Gammelscape, og det er Ruths Hotel, det er Hyttefadet og det er Sømærket. Og vores samspil er helt vildt vigtigt. Vores absolut ypperste opgave er, at vi alle sammen leverer en høj kvalitet og en gæstetilfredshed, der gør, at vi får nogle flere gæster og tilbagevendende gæster herude. Ruths Hotel og Sømærket har rigtig mange af de samme gæster. De kommer begge steder, men de kommer for at få nogle forskellige oplevelser, jeg er sikker på. Vi møder vores gæster på en anden måde, og det gør vi jo også blandt andet, fordi at rummet inviterer til noget andet. Vi har ikke de hvide due, vi har ikke pudsede sko og stringente uniformer. Det er meget, meget vigtigt for os, at vi kan være os selv i det rum, vi er i. Vi prøver at undgå at tage en maske på i virkeligheden, men at tage os selv med ind på arbejdet.